Velkommen til den her video. Det var egentlig meningen, at den her video, det skulle være en video af min sidste weekend, som I kan se noget fra her. Jamen, tak skal I have. Efter at vi er nomineret til den her pris, så kommer Tony og Jens og spørger mig, er du sådan en arrogant type, hvor jeg bare siger, træd lidt væk, når du snakker til mig sådan lidt. Ej, tak skal I have. Tusind tak. God aften. Men jeg fik ikke filmet nok og sådan noget, så det blev lige sådan en montage. Jeg havde mere på hjerte at lægge den her type video op, så jeg håber, I nyder den, og så ses vi. Hej alle sammen. Det her er lidt en vild nyhed, eller vild besked, hvis man kan sige det sådan. Men jeg skal simpelthen ud på det største eventyr, jeg nogensinde har kastet mig ud i. Jeg ved ikke helt, hvad det er, jeg går ind til. Jeg har noget arbejde, som måske ligger og venter på mig, men jeg har faktisk ikke nogen direkte retning. Og det synes jeg også er en del af det fede af. Planen er lige nu, at jeg flyver dertil, helt til Brisbane, hvor min kammerat bor nu, og jeg skal bo, og forhåbentlig også arbejde. Og der kommer vi til at bo sammen, i hvert fald et godt stykke tid, indtil vi finder på noget andet. Emil, som er min kammerat dernede, han arbejder allerede dernede, så det bliver ikke bare ferie, men det bliver sådan et rigtigt ophold. Jeg glæder mig helt vildt til at prøve at bo i et andet land, hvor alt er anderledes. Vejret, sproget, naturen og menneskerne. Og bare det at kunne stå op til solskin og 40 grader i forhold til det vejr, vi har hjemme i Danmark lige nu. Jeg tror også bare, jeg har brug for at komme væk et stykke tid. Danmark om vinteren, altså, det kan også noget, men jeg kan godt lide varmen. Så ja, jeg trækker stikket, hvis man kan sige det på den måde. Et halvt år, hvor jeg bare skal ud og rejse, leve, arbejde, møde nye mennesker, danne med nye relationer, få en ny herregodt mollet, hvem ved. Alt det sjove, alt det gode. Efter den her sommerferie, og især efter mulsen, der har været i mit liv her til slut sommer, start vinter, har jeg faktisk virkelig brug for lige at nulstille og komme et andet sted hen, og så måske starte på en frisk. Lige nu der står jeg midt i det praktiske. Jeg har fået noget visum og noget internationalt kørekort, og simpelthen visum til Indien, fordi jeg skal mellemlande der. Det er altså et crazy projekt at planlægge sådan en tur. Men det er også det, der gør det fedt. Det er en helt særlig følelse at vide, at lige om lidt, om 10 dage, der står jeg i et helt andet land. Med nye mennesker og nye temperaturer, og det bliver bare klasse. Jeg kommer til at savne rigtig mange mennesker. Dernede i Australien kender jeg kun Emil, som jeg skal bo sammen med, og han arbejder rigtig, rigtig meget af dagen. Han arbejder faktisk 12 timer i døgnet. Så jeg kommer til at savne rigtig meget noget familie og noget venner. Jeg håber, jeg kan finde en masse nye igennem nogle ture, nogle hostels, nogle fede events. Derudover så kommer jeg til at bruge rigtig meget mere tid på at lave nogle flere videoer også. Så jeg håber, I har lyst til at se dem, og håber, I vil følge med, fordi at de bliver fede dernede fra. Jeg skal bo på en strand, hvor jeg ved, at der er rigtig meget surfing. Jeg kommer til at øve mig i at surfe. Det bliver fedt. Jeg glæder mig helt vildt til at se, hvordan livet er dernede. Altså bare de små ting, som at handle i supermarkedet, tage bussen, snakke med de lokale, eller finde ud af, hvad folk laver i deres fritid. Og selvfølgelig også turen dernede. Strandene og nationalparkerne. Kænguruer, koala og alt det spændende. Men for lige at vende tilbage, så skal vi arbejde dernede. Det job, som ligger lidt og lurer på mig, det er faktisk et job på restaurant. Emil han sagde, at han arbejder i noget construction, byggeri, og han sagde til mig, at han kunne godt skaffe mig et job inden for samme felt, og jeg sagde til ham, nej, bare skaffe mig et job bag baren, så er jeg glad. Så det bliver noget bartender slash tjener, som jeg kommer til at starte med. Så nyt arbejde, nye kollegaer, helt nyt miljø, som kommer til at give så mange fede og mærkelige og skøre og sjove oplevelser forhåbentlig. Derudover så har vi planer om at tage lidt ferie en gang imellem. Medum han er rigtig god til det, når han er dernede at rejse. Små roadtrips rundt i Australien, hvor vi bare holder fri og bare kører rundt og lever livet. Så skal vi se byer, jeg vil se Byron Bay og Gold Coast og noget Outback, og ingen stress, ingen faste planer, bare eventyr. Det er den frihed, man har, når man ligesom er dernede. Det er meget fedt. Jeg glæder mig pisse meget til bare at mærke solen og møde nye mennesker og bare have det sjovt. Så ja, det er planen. Lige nu så er det et halvt år til Australien. Og som sagt, ja, visum, check, international kørekort, check, arbejde, check, flybillet, check. Det bliver mega fedt. Jeg tager selvfølgelig med på rejsen, hvis I har lyst til at, så kan I følge med her. Der kommer masser af videoer, der kommer masser af billeder, der kommer masser af opdateringer undervejs. Og det kan kun blive mere spændende end det. Altså, det bliver what I eat in a day i Australien, og det bliver, hvordan de lokale opfører sig. Det bliver, når jeg tager ud til sindssyge steder, eller finder et eller andet crazy dyr, en slange eller en stor edderkop. Så bliver det bare min dag, hvordan jeg klarer det på arbejde, og hvordan det går med surfing og så videre. Hvad for nogle fede ting mig og Emil vi laver, når vi egentlig har fri. Tak fordi I ser med. Næste gang så I hører fra mig, så står jeg forhåbentlig på en strand nede i Australien. Hvis I vil følge med på den her vanvittige rejse, hvor jeg får lidt mere tid til at fokusere på mig selv, arbejde lidt og fordybe mig i min YouTube, fordi det er jo min helt store drøm, jamen så giv mig et subscribe og giv mig et like, og så håber jeg, at I vil følge med, når jeg tager til Australien.